information, du har brug for, inden turen går i biografen. Du finder nemt ud af, hvor filmen går, og billetter kan bestilles nemt og hurtigt. Med din mobil har du også altid nyt fra Kino.dk med på farten. Og hvis du trænger til mere, så tag det nye nummer af vores magasin med dig hjem. Kino.dk. Store filmoplevelser starter her.